Jeg vil vise en lille kort demonstration af, hvor nemt det er at have med Mortens nodeprogram at gøre. Det her er demonstrationsudgaven, som I kan hente gratis inde på tidalsgruppen.dk. Den er pakket, og I skal bruge koden 1234 for at pakke programmet ud. Når I får den lagt ind, så skal I hente den driver, der passer til jeres styresystem, og til den pågældende Tyros eller PSR-model, som I ønsker at have tilsluttet. Vi starter med som det første at klikke på system, og derefter så går vi ned på søg device nummer. Hvis keyboardet nu er forbundet med et USB-kabel, som er firkantet i den ene ende, det der populært hedder et printer-USB-kabel, og I har lagt den rigtige driver ind, så har I tre valgmuligheder eller flere. Hvis I ikke har den rigtige driver liggende, nu kan jeg prøve at tage USB-stikket ud fra computeren, eller hvis keyboardet ikke er korrekt tilsluttet, så står der kun det her, og det betyder, at så er der altså ingen forbindelse til Tyrosen. Hvis der stod 1, 2 og 3, nu sætter jeg lige USB-stikket i igen. Hvis der står 1, 2 og 3, når I søger, så er det højst sandsynligt 2, I skal bruge og skrive i det øverste felt. I det næste felt kan I vælge mellem 16 midi-kanaler, hvis det er konflikter med noget af det andet, I har. Som udgangspunkt skal I ikke ændre på midi-kanalen. Hernede kan I ændre med, om I ønsker at dobbeltklikke herude på de titler, I får frem, eller I vil enkeltklikke. Jeg kan bedst lide enkeltklik, nogen kan bedst lide dobbeltklik. Så kan man oprette forskellige sæt, dansesæt osv. Man kan oprette forskellige kategorier, og det er lavet så smart, så lige så snart jeg begynder at skrive dans 4, så har den automatisk oprettet et nyt felt. Jeg kan se, at den der dans 2 vil jeg gerne have, også kan være identisk med de andre, så vi kan også kalde den der for dans 1. Man kan oprette på samme måde alle de forskellige kategorier, man har lyst til. Hvis I har mange banker, altså registreringsmemorier, der kan være 500 i en mappe over på Tyrosen. I hvert fald på Tyros 5. Måske lidt mindre på de andre, det kan jeg ikke huske. Så længe I er under 500 bankmapper, og hvis I bruger dem, så I kun har én sang på hver, så er det altså 4.000 numre, der kan ligge her i. Det var nok et stykke tid, inden I kommer derop. Så lad være med at udfylde noget i det her felt, fordi hvis I gør de forskellige sange opmærksom på, hvad for en bankmappe de ligger i, og så I lige pludselig vælger en sang, der ligger i en forkert mappe, så kommer programmet og siger, nu skal du lige gå over og skifte bankmappe på Tyrosen. Og det skal man gøre først, derefter skal man klikke OK på, OK på noget, der ligner en fejlmelding, der kommer frem her på skærmen og fortæller, at du skal gå derover og skifte. Det er alt, hvad man skal foretage sig. Nu er programmet klar til brug. Jeg har bare lige lagt et par enkelte sange ind. For at oprette en ny sang, der klikker man på ny node, ligesom på Windows, går op og klikker på find. Og vi kan gå ned og sige, fru Soterne, alle filer skal hedde titlen bindestreg 01 og så punktum jpg. Hvis der er to eller flere filer, skal de hedde 01 og 02, men med præcis den samme titel. Bare bindestreg 01 og bindestreg 02. Der må ikke være mellemrum mellem den. Det må gerne være den slumrende bjørn med mellemrum, men der må ikke være mellemrum hen til 01 og heller ikke foran eller efter bindestregen. Vi klikker på fru Soterne. Jeg kan vælge at dobbeltklik, eller jeg kan gå ned og klikke på vælg. Og vi kan se, at der er to filer, der hedder fru Soterne. Så for at kan vise dem begge to, så går man herop og skriver 2. Det vil jeg lige lade være med i det her tilfælde. Så går man op og skriver, hvilken bank har du den i? Jamen, den ligger i bank nummer 78 for mit vedkommende. Og den ligger på knap nummer 2. Vi har et felt, der hedder starttekst, hvor jeg kan gå ned og give mig selv en eller anden meget, meget vigtig information. Jeg har lige skrevet den i kode, for det er hemmeligt over for jer. Men hvis jeg havde brug for et eller andet information, der kommer frem, det står på skærmen i 5 sekunder, og så forsvinder den automatisk. Jeg kunne rette det her til 300 sekunder, eller hvad jeg har lyst til. Nu prøver vi lige at skrive 10, så det bliver stående et stykke tid på skærmen. Og så kan jeg gå over og sige, jamen ud fra de kategorier, jeg oprettede ind under system heroppe, der kan jeg sige, at den her, den er med i den, der bare hedder dans 1. Jeg behøver ikke at udfylde andet. Hvis jeg klikker i registrering,
så skal jeg skrive det samme, som jeg har gjort i det her felt og i det her felt, altså 78-2. Det vil I så se om lidt. Det kommer til at stå nederst på skærmen. Jeg kunne lige gå ind og fjerne min bundlinje. Sådan der. Ja, så fordi jeg gik ud herfra, så smed den den ud. Så vi henter den lige igen. Fru Soterne. Det går lidt stærkt lige nu. Den var kommet med, undskyld. Der kom den der vigtige meddelelse frem, jeg skrev, og nu lige kunne se, uden at jeg klikker på OK, så forsvinder den simpelthen af sig selv, når der er gået 10 sekunder. Jeg kan også gå hen og klikke på OK, når jeg ikke skal bruge meddelelsen længere. Jeg kan se hernede, at den er i bank 78 knap 2, og nu fik jeg den så startet med at oprette den to gange, så den der skal vi ikke bruge. Jeg går op i ret node og siger slet node, OK, så er den væk. Prosoterne igen, vi går op og siger ret node, fordi jeg vil også gerne have skrevet, hvilken intro og hvilken ending jeg skal bruge. Det kan jeg gøre i de her felter. Det er ikke nødvendigt at skrive det. Og nu har jeg ikke brug for at se den der besked mere, så den sletter vi. Jeg behøver ikke at sætte den her tilbage til 0. For når der ikke er nogen besked at vise, jamen så viser den ikke. Når man kommer over på den, så viser den ikke beskeden. Men I kan se hernede i hjørnet, at den har skrevet intro 3 og ending 3. Af hensyn til, hvis I bruger programmet uden at have fjernstyringen på over til det pågældende keyboard. Så den kan bruges med alle mulige andre keyboard også, hvor der så står den information hernede, som I simpelthen har stående her under registrering og intro og ending. Den, der hedder ID-node, skal I ikke pille ved. Det er et lokalt nummer, den får, så længe man opretter. Nu har vi lavet tre, og I kan se, dem der står lidt kraftigere end Prosoterne. Det er fordi, jeg har tidligere, hvis jeg skal markere den der også, så går jeg bare op og trykker på marker. Nu, det vil sige, på den måde kan jeg fremhæve nogen. Nu trykker jeg lige på den og siger marker igen, så har jeg fjernet det. Det vil sige, hvis jeg klikker på vis markeret, så kan jeg nøjes med at få dem se, dem at se, som jeg har valgt at markere. De kommer så i alfabetisk rækkefølge. Jeg trykker på vis alle, og så kommer alle mine sange på. Jeg går ind og siger, hvad har jeg lagt ind i dans 1? Jamen der har jeg sagt, Prosoterne skal komme som nummer 1. En lille pige i flade sko som nummer 2, og bind dit gule hårbånd som nummer 3. I kan godt se, nu står de ikke i alfabetisk rækkefølge. Det havde de gjort, hvis jeg ikke havde været inde i nodelisten og pille ved dem. For jeg startede med at gå op og sige, hvilket sæt er det, jeg gerne vil rette i. Jeg vil gerne ændre i det sæt, der hedder dans 1. Og herude er der en, der hedder 0. Den vil altid stå øverst, men jeg kunne sige, det er Prosoterne. Den vil jeg gerne have vist som nummer 2, så der går jeg lige ud, jeg slår lige mit numlock til, og skriver 20. Og grunden til, at jeg skriver 10, 20 og 30, og ikke 1, 2 og 3, det er, så er det meget nemt for mig. Hvis den der hed 1, og jeg gerne vil have en anden på førstepladsen, så skulle jeg til at skubbe alle de andre sange nedad. Nu har jeg pludselig plads til, at jeg kan sætte 10 sange ind mellem hver enkelt sang. Så det vil sige, om lidt så får vi en lille pige i flade sko øverst, og derefter får vi Prosoterne, og til sidst får vi, fordi der står 3 ud for dem, og de her kan man bruge til også at klikke dem frem og tilbage i rækkefølge, hvis man gør det. Men nu kan I se, nu står de i den rækkefølge, jeg har gået dem til. Så på den måde er det meget, meget let at lave playlister. Øverst i programmet er der som standard 4 spørgsmålstegn, og jeg har skrevet lavkage i den ene. Det kunne være en festmusiker, som når man allerbedst, som man er i gang med at spille, så lige pludselig står pigerne med lavkagen og festfyrkeri tændt nede i hjørnet. Så vil man meget gerne skynde sig at kunne spille en indmars. Så vi går over på system, og så siger vi, hvad for en sang vil vi gerne bruge til indmars? Det kan godt være, den der ikke lige er velegnet til lavkage, men den kan vi kalde for skålesangen. Vi kalder den bare skål. Det er jo begrænset, hvor meget der kan stå i felterne op for oven der, hvor der er det her lille spørgsmålstegn. Så jeg skriver bare skål og trykker. Og nu kommer det ikke frem herop, før at jeg har afsluttet programmet og startet det op igen. Og den her melding kommer altid frem. Det er ikke noget virus, den kommer bare frem, når man bruger det. Så det vil sige, at hvis jeg klikker på skål,
jamen så kommer den sang frem med det samme. I kunne godt forestille jer, at I herude kunne have en frygtelig masse sange stående, og så skal I til ned og finde den et eller andet sted. Derfor kan man lægge 4 sange heroppe, beregnet til lynhurtig aktivering. Det var en lille og meget kort gennemgang af, hvad man kan med programmet. Jeg skal nok vende tilbage med noget mere på et senere tidspunkt. Tak fordi I så med.